Arkitekt Michael Christensen bor i kartoffelrækkerne i København sammen med sin familie. Rækkehusene her er opført i slutningen af 1800-tallet. Michael Christensens hus bestod før af 3 små toværelseslejligheder, så udhulede han bogstaveligt talt husets indre, og i dag er det som at træde ind i en helt anden verden. Det er ligesom sådan en gammel rynket kartoffel, sådan et kartoffelrækkehus, og når man så skærer i den, så kommer det der hvide, fine snit frem inden i den. Og det var det, vi synes selvfølgelig var sjovt, den der kontrast imellem de her gamle huse på ydersiden, og så er der pludselig sådan en helt overraskende hvid verden herinde i. Huset fremstår i dag åbent og transparent, efter familien har flyttet trappen, åbnet rummene op og skabt et moderne hjem, der står i skarp kontrast til kartoffelrækkernes ydre idyl. Husets tårnlignende opbygning passer særlig godt til familiens behov. Man kan sige, at en af baggrundene for, at vi faktisk valgte at flytte ind i kartoffelrækkerne, det var, at vi har Betty, som er infantil autist. Og det vil sige, at hun stiller jo nogle særlige krav til at have et beskyttet rum, som kan være hendes. Og det synes vi, det passede enormt godt, når man nu bor i et tårn. Så kan man jo ligesom bo øverst i tårnet, og så kan der være fuld af action på alle de andre planer, hvor der sker alle mulige andre ting, men som ikke forstyrrer hende. Så hun har ligesom sin egen verden deroppe, som hun kan lukke af. Husenes gårdhaver er indbegrebet af kartoffelrækkerne, og tætheden blandt beboerne skaber nogle helt naturlige sociale spilleregler. Vi har jo forhaverne mod gaden, og så har vi de her gårdhaver i den indre del. Og det er jo fantastisk smalt rum, som jo gør, at det bliver meget, meget intimt, og man kommer meget tæt på sin nabo. På den her side, så hilser man ikke på hinanden. Sådan er det. Til forhaven og gadesiden, så hilser man og vinker til hinanden, men på den her side, der lader vi som om, at vi kan ikke se hinanden. Og vi vidste ikke, da vi flyttede ind, det er kun 3-4 år siden, men det lærer man faktisk af sig selv. Så det er simpelthen sådan en indgroet ting, og der bliver vi så tætte, at der kan vi ikke hilse. Michael Christensen har gravet husets kælder fuldt ud. I dag giver kælderen rum til entré, garderobe, badeværelse og en ekstra stue. Og de særlige lysskakter skaber masser af dagslys. Det var fantastisk at udnytte, altså ligesom at holde fast i fortællingen om, at vi er under jorden, men at vi ligesom kan hente lyset. Altså der kan virkelig brage rigtig meget lys ned igennem det der. Michael Christensen var direktør hos Henning Larsen Arkitekter, da han i 2006 grundlagde tegnestuen Michael Christensen & Co. Tegnestuen har markeret sig med arkitektur, der både er stærk og bæredygtig, som eksempelvis Københavns Universitets Green Lighthouse og børneinstitutionen Solhuset i Hørsholm.